Vi står her med Anders og Mathias, tvillingerne, som spiller fra Søndervangskolen. I skal i dag møde skolen på Lakurvej. Hvad er jeres forventninger til kampen i dag? Anders, hvad siger du? Vi skal møde et stærkt hold, og altså, det er jo ikke nemt at komme til det her. Så, men jeg ved, at hvis vi præsterer på højt niveau alle sammen, så kan vi sagtens hive sejren hjem. Mathias, hvad er dine forventninger til kampen? Det handler om, at vi skal spille vores bedste. Vi har gjort de sidste to kampe. Vi har præsteret på højt niveau. Vi har givet den alt, hvad vi har. Der er seriøse, der er seriøse i opvarmningen, og det handler bare om at gøre sit bedste. Nu har jeg jo set, at I har fået fidusen en gang hver. Har det været noget konkurrence imellem jer der, ja, Anders? Ja, men altså sådan, jeg tænker jo lidt sådan, at den første, det er den vigtigste, så altså... Og det var dig, der fik den, så ja, kan jeg regne det ud? Det, så, okay. Ja. Mathias? Det betyder ikke noget med at få den første, det betyder bare det at få den. Det er jeg glad for, og jeg er glad for, at jeg kunne præstere så godt, så jeg kunne få fidusbamsen. Okay. Tak skal I have, og held og lykke. Mange tak.